står her med Bodil Jerslev, som der er ekspert i danske folkeviser. Bodil, hvad kan du fortælle os om de danske folkevisers oprindelse? Jamen, man kan ikke komme med noget helt bestemt årstal, men man regner med, at de første folkeviser kom frem i omkring 1050-tallet. Og de var ikke nedskrevet, men de var mundtlige, festlige begivenheder, som f.eks. kædedans, eller man sang folkeviser ude til fester, eller på herregården rundt omkring. Det lyder godt nok spændende. Men jeg har hørt noget om, at oprindelsen af nedskrivningen ikke rigtig fandt sted på samme tid. Hvornår fandt nedskrivningen sted? Jamen, man startede med at nedskrive folkeviserne i 1500-tallet, og det fortsatte man til indtil 1700-tallet. Og de første, de blev så nedskrevet i en bog, som hedder Hjertebogen fra 1550, som er skrevet af kong Christian den 3. hof. Ja. Hvad kan du fortælle os om indsamlingen af disse folkeviser? Jamen, indsamlingen det var i romantikken i 1802 til 1871, hvor de fandt sted. Tak skal du have for din lærerige viden.